Det bliver regnvejr af Klaus Rifbjerg del 1. Han svingede op over fortovet uden at stå af og pressede knallerten pludseligt hårdt det sidste stykke op af fliserne i indkørslen for at få en opbremsning, der lignede noget. Dækket sagde den rigtige lyd, og han slog et mindre slag ud til siden med baghjulet og satte foden ned, før han lod motoren dø. Den gik ud med en pludren efter først at have været oppe i omdrejninger med et vrid på håndtaget. Og mens han fumlede for at løsne hagebeskytteren under styrthjelmen, hørte han, at køkkenvinduet blev åbnet, og hans mor råbte ud til ham. Grant! Grant! Det var ikke hans rigtige navn, men bare noget, de alle sammen kaldte ham. Og nu var de også begyndt på det derhjemme. Men han svarede ikke alligevel. Så råbte hun en gang til og stak overkroppen hen over køkkenbordet og ud af vinduet. Du kan lige så godt stille den ind med det samme. Han trak knallerten op på støttepindene og lænede sig op ad styret. Han stod med styrthjelmen i hånden og kiggede ned i den. Så spyttede han. Køkkenet lå rundt om hjørnet, så hun kunne ikke se ham. Det var bare knallerten, hun havde hørt. Og nu råbte hun. Det bliver regnvejr. Du kan lige så godt sætte den ind med det samme. Ellers skal du bare ud igen om lidt. Han sagde ikke noget. Grant, råbte hun igen. Grant. Lidt efter blev vinduet slået i med et smæk, og han begyndte at gå op mod huset med styrthjelmen svingende fra remmen. Før han nåede op til døren, blev den åbnet, og moren stod foran ham. Hørte du ikke, hvad jeg sagde? Han rystede på hovedet. Hun var knap så høj som ham selv. Og han kiggede op på et sted på væggen bag hendes hoved over det. Selvfølgelig hørte du det. Hun tørrede håret væk fra panden. Jeg råbte lige så højt, jeg kunne. Du gad bare ikke høre. Han gik forbi hende ind i entréen, der lugtede af fernis og kartofler. Bag ham lukkede moren døren, så fulgte hun efter ham ind i stuen. Grant, sagde hun. Hvorfor stiller du ikke knallerten ind? Jeg sagde det jo til dig. Det bliver regnvejr, og du skal alligevel ud efter den. Hvorfor? Hun stod med ryggen til. Hun kom op ved siden af ham. Fordi den ruster. Ude på græsplænen joggede 2 solsorte efter hinanden. Til sidst fløj den ene, og den anden fulgte bagefter. De satte sig i et træ, og så ud som om de ikke vidste, hvad de skulle foretage sig. Den kostede næsten 1800 kroner. Og hvad så, sagde han. Så ikke noget ikke andet end 1800 kroner er mange penge. Jeg har sgu selv tjent dem. Og hvad så, skulle du så ikke passe på knallerten? Du ved, hvad far siger? Han vendte sig om og gik ud i entréen igen. Hvor skal du hen, spurgte moren. Han svarede ikke, men gik ind på værelset og lukkede døren. Lidt efter åbnede hun den. Han stod stadig med styrthjelm i hånden og vindjakken på. Et langt halstørklæde faldt ned over skulderen, efter at have været viklet 3 gange om halsen. Han havde ryggen til. Gå så ud og stil knallerten ind, Grant. Han slap styrthjelmen. Den faldt ned på sengen, men ramte kanten. Lidt efter rullede den videre og trillede ned på gulvet. Det var en flad, død lyd. Er du sulten, spurgte hun. Han svarede stadigvæk ikke. Du må da være sulten. Hvad har du fået i dag? Først var du ude med viser, og så har du været i skole. Du har været i skole, ikke? Og så var du på tanken. Du har ikke haft mad med. Du spurgte i hvert fald ikke noget i morges. Gjorde du? Jeg har spist, sagde Grant.